det her med, at vi er så fokuseret bestemt på HTX, det gør jo fanden noget mere interessant. Altså, du får jo kombineret dem alle sammen, og du ser det på en anden måde. Du sidder ikke bare straight og kører fysikundervisning, så får du lidt matematik over os. Så det bliver kombineret sådan lidt i de individuelle fag også, så du ikke bare kører død i én ting.